Hej og velkommen til survivalstore.dk's YouTube-kanal. I dag vil jeg fortælle dig en lille smule omkring nyeste skud på stammen fra Moor of Sweden. Og det er altså den her Moor Garberg, som er sådan det nyeste påfund fra dem af. Lige nu der kommer den i to udgaver. Den ene det er Multimountain, som jeg har siddende her, og den anden udgave det er sådan en mere klassisk fortolkning, hvor du altså får Garberg-kniven i en læderskede. Og læderskeden den er udformet på en sådan måde, at den er beregnet til, at du bærer den i den højre side af din bæltestrop. Kniven er, som den er. Sådan her. Og det er udgaven med læderskeden. Virkelig lækker kniv. Super fed skede. Den anden, det er nok sådan den mere alsidige af de to. Det er selv samme kniv, men den kommer så bare i den her multimount udgave. Og noget af det den blandt andet kan, det er at du kan sætte den på en taskestrop som den her, eller i det hele taget montere den på hvad du nu har lyst til, og som de her, eller hvor de her velcro-stropper, det ligesom de kan nå omkring. Der følger forskellige ting med til kniven, og det er netop det der gør den bliver så alsidig. Nu skal jeg se en gang. Den her lille plastikfætter med en læderloop. Den er lavet sådan, så du kan tage din Garberg Multimount her, og så kan du sætte den i henholdsvis højre eller venstre side af dit bælte. Som den er monteret lige nu, der sidder den jo så på min taskestrop her, og måden jeg fjerner den på, det er, at jeg simpelthen klikker den fri. Den sidder med en sådan plastikfætter rundt her, og så med en læderstrop, der holder kniven på plads. Og den sidder selvfølgelig tæt til, det skal den jo. Nu skal jeg se engang, om ikke jeg lige kan få den masseret af. Sådan. Den ryger lige i lommen. Og så har vi den anden her, som vi så kan sætte på. Hvis jeg nu gerne vil have kniven i min højre side, så sætter jeg den på sådan her, og klikker den op og på plads. Den skal lige have det sidste skub, nu det får jeg nemt lige kan løse den igen. Hvis jeg så vil have den i min venstre side, så har jeg den bare her, og gerne vil have kniven, og den sidder sådan, så at jeg griber naturligt om den. Sådan her med venstre hånd, ikke? Ja, så kan jeg altså tage, og så skøjte den her på her. Bum. Og så kan jeg sætte den i min venstre side. Multimountain, det er igen en plastikholder med noget velcro, som kan justeres i forskellige længde. Og alt efter hvor man har lyst til, at den skal sidde, så kan man altså tage og pille den af og sætte den på, hvor man nu gerne vil. Et super smart og enkelt system, der sammen med Moor Garberg-kniven i den her Multimount udgave, gør den meget anvendelig. I forhold til selve kniven, så er det at sige, at det er en fuldtangskniv. Det er Moors første fuldtangskniv nogensinde. Og fuldtang, det er, at klingen, den går hele vejen igennem det her polymerhåndtag. Det vil sige, skal du flække noget brænde, batonne, hvor du lægger den på og slår, så er der altså ikke nogen fare for, at håndtaget det flækker, hvilket det havde gjort, hvis nu at det ikke havde været en fuldtangskniv. Men hvor at klingen den sådan set bare går ind som sådan en tynd streng, der så er indstøbt i et håndtag. Her er det håndtaget, der er støbt omkring fuldtangsklingen, og det er noget meget holdbart polymerplast, der er anvendt til den her kniv. En anden fed feature, der er at nævne ved den, det er, at den er ret kantet herop i nakken, og det gør, at sammen med et ildstål, der har du altså virkelig mulighed for at trække nogle seriøse gnister til, når det er, at du skal lave bål. Så super fed kniv. Ny fra Moor of Sweden. PT, der er den i en rustfri udgave. Om den kommer i carbonstål, det ved jeg ikke. Men det her det er i hvert fald som den er lige nu. Et par sidste features i forhold til, hvad det er, at Garberg-kniven den kan og har. Ja, så bør det i hvert fald nævnes, at den er født med det, der hedder Scandi-grind. Og Scandi-grind, det er den måde, hvorpå at æggen den ligesom er slebet.
den har en meget, det er måske svært at se her, men den har en meget stejl profil, hvor andre knive er slebet hernede fra æggen af, og så længere op. Men her, du kan måske nok fornemme, at den slutter her, selve vinklingen på skæret. Og den her stejle profil, det gør, at når du skal snitte ting som for eksempel feather sticks, ja, så er den helt fantastisk. Nu er det her bare lige en hurtig en, men altså feather sticks på den måde her, ikke? Der er der mange andre knive med andre profiler, de kommer lidt til kort, og der er Scandigrinden altså rigtig god. Det er den er fuldtang, og det er at selve knivtangen, den går ud over polymerskæftet. Det gør så skulle du få brug for på en eller anden måde at slå eller hugge med kniven, som om det var et stemmejern til særlige opgaver, ja, så har du altså mulighed for at slå på selve knivtangen og ikke tæske løs ned på polymerskæftet, fordi det er der ingen tvivl om, det vil det selvfølgelig ikke kunne holde til, men det er selvfølgelig en tynd pind, men skulle det være nødvendigt, så er der mulighed for at baske den i enden på den måde der.